millionærer. Pia, luk nu arret. I er for desperate. Siger hende gammeljomfruen, der aldrig gider tage imod en gøj med løg. Ja, du er så skide snærpe, Randi. Tag nu og få lidt mand inden bords for en gang skyld. Og hvem skulle det så være ud af den her forsamling? Står med en smøg, virker tjekket og cool. Bliver varm noget med lidt rock og lidt rull. Oh, oh, yeah. Klokkerne gænger på klokken. Han tager et blæs, slipper lidt med sin fod. Spørger om jeg selv er tilfreds med mit hoved. Oh, oh, yeah. Ørerne hænger på farmen. Jeg retter lidt på min jakke og siger, hvad med en øl, det er mig, der giver. Ja tak. Ja tak. Åh, ja tak.